i år der har Samskabelsesarenaen fokus på sundhed, og vi arbejder på tre forskellige temaer. Det med samskabelse, det er helt vildt vigtigt. Det handler om, hvordan arbejder man sammen om at forbedre folks sundhed, og hvilke partnere kan man involvere sig med. Hvordan kan vi stille os på tæer, så vi kan se brugerne i øjnene. Det er utrolig vigtigt at bringe forskellige aktører sammen, når vi skal arbejde med at højne sundheden i Danmark. Vi gør det, vi er rigtig gode til, men vi ved også, at mange aktører er nødt til at være sammen, hvis man skal flytte noget på den her dagsorden. Det, der er vores store interesse og ønske og ambition med det her, det er at få så mange forskellige involveret i at samskabe vores allesammens sundhed og velfærd her i Danmark. Fordi det er et alt for vigtigt tema bare at efterlade til sundhedsinstitutionerne alene. Det handler om nogle komplekse samfundsmæssige udfordringer, som også kræver, at vi løfter i flok. Jeg glæder mig allermest til det der samspil med de forskellige aktører. Det der med at prøve sammen at være kreative, finde nye innovative løsninger, prøve at skabe noget fællesskab og forhåbentlig løfte videre fra folkemødet og ud i virkeligheden efterfølgende. En af løsningerne på den enorme sociale ulighed i sundhed skal findes ved, at kommunerne lytter til og skaber sammen med borgerne og civilsamfundet. I Sundbynetværket har vi altid fokus på at dele de gode praksiseksempler fra kommunerne, og det vil vi også gerne gøre i Samskabelsesarenaen på folkemødet. Samtidig håber vi også på at få nye idéer og inspiration med tilbage, som vi kan bruge ude i vores medlemskommuner. For os er det her et af de fora, hvor vi møder organisationer, der minder mindst om os selv. Så det er rigtig sundt, og jeg tror også, det skaber en meget bedre debat, og det skaber en meget bedre outcome. Vi arbejder med at lave ekstremt engagerende, involverende samskabelsesformater, deltagelsesformater, sådan så det altså ikke er nogen eksperter, der står og snakker på dig om sundhed og forebyggelse, men det er rent faktisk dig, der er med til at medvirke i at skabe og bidrage ind i denne her utrolig vigtige agenda.